Den her, det er, hvor jeg faktisk filmer mine TikToks. Hele min For You-page, den er bare fyldt af folk, som er troende. Alle skal have mulighed for at høre om vores frelser, Jesus. I bund og grund så er influencer-begrebet jo et missionsbegreb, så det er jo missionærer. Det er en del af mig. Hvorfor skjule den? At sidde og sælge Jesus til folk, det er faktisk negativ brug af tid. Der var også mange kommentarer, der var sådan, altså at jeg var skør og sådan noget. Og fordi jeg har fundet så meget fred. Jeg har ikke Gud i mit liv, så det er naturligvis noget, jeg har lyst til at dele med andre. Jeg tror egentlig, jeg er klar. Action! Let's go. #Jesus. 63,1 millioner posts på TikTok. #Jesus loves you. 27,5 millioner posts. Wild. Ja, kristen content har virkelig fundet sin plads på TikTok. Og i de seneste få år er flere danskere også hoppet med på trenden. Især Gen Z. De deler vers fra Bibelen og spreder budskaber om Jesus, synd, glæde, bøn, tilgivelse og formål på rigtig TikTok-manér. Gud er så god. Så god. Jeg er selv aktiv praktiserende kristen og deler også noget af min egen tro på sociale medier. Men i det her program går jeg tæt på nogle af de kristne TikTokere, der har delt en masse, og får et indblik i, hvem de er bag skærmen, hvorfor de vælger åbent at dele deres tro på TikTok, hvordan kritikken lyder, og hvorfor unge overhovedet gider se med, når kristne deler deres tro på TikTok. Lige herinde der er min gode kammerat Joshua i gang med dagens træning, og udover at vi er vokset op i den samme kirke, så har han i de seneste flere måneder postet kristen indhold på sociale medier. Lad os gå ind og hilse på ham. Okay, mand. Der er det, jeg ser dig med noget. Jeg ser rådet. Klik klar med svedig, mand. Ja, for delen. Altså bare en god lyd. Jeg stræber efter at træne 11 hver dag, mandag til fredag. Og så er altid fri søndag. Det er ikke noget, jeg altid gør. Det er noget, jeg er blevet bedre til at gøre. Jeg tager lidt inspiration fra andre store faith-talker, eller hvad film man nu skal kalde dem. Kom nu! Lige præcis sådan, der tager inspiration fra. Altså meget fra de lidt større influencer fra USA. Altså hele min For You-page, den er bare fyldt af folk, som er troende. Hvis der er nogle videoer, jeg elsker, hvor jeg bare tænker, wow, det er et fedt budskab, så prøver jeg at twiste den, så det bliver lidt mere personligt. Hold det kaj suppe, mand. Min nummi er helt gennemblødt lige nu. Altså, det var skam det for i dag. Jeg vender tilbage til Joshua lidt senere, men først skal vi lige forstå, hvor den her trend egentlig kommer fra. Den kommer dels fra sådan noget tidsånd, kunne vi kalde det. Altså, det er blevet mindre farligt eller stigmatiseret eller tabuiseret at tale om ens tro. Noget af det kommer formodentlig fra USA, hvor det er en form for kristendom, som jo fylder mere, og det er helt uproblematisk at tale om det. Og mange af de ting, vi ser, er importeret fra USA. Men så kommer det faktisk, ved mit stærke gætværk, det kommer også fra de her platforme selv. Altså det er, at opmærksomhed genererer opmærksomhed. Så når først sådan en trend kører, så har den nemmere ved at køre videre. Og en af dem, der er en del af trenden, skal jeg mødes med i Åben Rå. Her skal jeg mødes med Antonella. Hun poster også videoer på TikTok. Dags. Godt at se dig. Gud kalder enormt meget på jer derude. Jeg vil gerne fortælle om endnu en encounter, jeg havde med Jesus. Og den her vision fik jeg faktisk helt tilbage i april. Og så har jeg denne her, Holy Bible. Jesus er ægte, han døde på korset, og han genopstod 3 dage efter. That was my Bible haul. Så, jamen jeg har nogle bibelskrifter, sådan både her og fortæl mig, at du er kristen without telling me. Jeg har 3 der. Der er også nogle heroppe. Okay. Og så har jeg også det her billede. Der skal jeg putte sådan nogle mærker på. Eller hvad hedder det der klisterdutter? Og så har jeg min mini-Jesus lige der. Jeg har nogle der, og så når man er på toilet, så... Og så lige læs Bibelen op på væggen. Ja, det var min idé sådan med det. Det er lige ved, at ved bare at gå rundt i din lejlighed, så kan man læse hele Bibelen på væggen. Det er lige før, ja. Kors. Igen med bibelvers har jeg formet dem med. Den her, det er, hvor jeg faktisk filmer mine TikToks. Jeg plejer normalt at sidde her på kanten af min seng, og så sidder jeg bare her og filmer. Og så kan jeg så lægge telefonen her i den her holder. Og tit, når jeg filmer, så synes jeg faktisk, det altså sådan, så mærker jeg Helligånden, mens jeg filmer, så jeg bliver nødt til sådan at klippe hele tiden, fordi jeg begynder at grine rigtig meget, eller sådan, bliver sådan rørt på en eller anden måde. Altså sådan, og når jeg taler sådan, så begynder jeg at tale i tunger randomly, og så er jeg sådan, what?
og så bliver jeg bare glad igen. Ja, smilet er stort, men det er ikke alle, der er lige begejstrede over de kristne TikTokere. Hverken i kommentarfeltet eller hos ham, jeg nu skal møde i den anden ende af landet. Først og fremmest så er jeg jo ked af, at der er nogle mennesker, der bruger så meget tid på noget, der nok ikke er rigtigt. Det er jo i sin essens, hvad det hele handler om fra et filosofisk synspunkt. Det er nok ikke rigtigt. Så vil det ikke være lækkert, hvis disse mennesker brugte tid på hypoteser, der havde større sandsynlighed for rent faktisk at give et vidensmæssigt afkast, for at sige det på den måde. Og når vi tillader følelsen af at have et sikkerhedsnet, eller mål i livet, eller nu har jeg en vej, eller nu har jeg en relation, der gør mig godt, det er at invitere bias ind i vores evne til at lure om noget sandsynligvis er rigtigt. Det er endnu en gang i sin essens, hvad det her egentlig handler om. Det er vores evne til at tænke kritisk omkring, hvad der er rigtigt. En af de kristne, Godt at se dig, mand. der virkelig har taget TikTok til sig, er 17-årige Silas. Gud og Bibelen fyldte ellers ikke noget særligt i hans familie. Men da han i 9. klasse gik på en katolsk skole, begyndte der at opstå en interesse, som bare voksede videre på efterskolen. Og i sommer begyndte han at poste på TikTok. Jo, jeg har et vers til alle i dag. Ikke? Jeg har et vers fra Romerbrevet. Lad os da aflægge mørkets gerninger. Der er no way, at det skulle have været en eksplosion, der har startet alt det her. Nu poster du jo sig selv. Ja. Og hvorfor er det? Det er fordi, alle skal have mulighed for at høre om vores frelser, Jesus. Det er meget fredeligt, synes jeg, at lige gå ned og lave en video. Og det er et godt fællesskab, jeg synes, der er på mine videoer. Jeg har nærmest kun oplevet positive kommentarer derfra af folk, der følger med, og af folk, der skriver privat nogle gange, spørger om råd. Ja, og folk, der egentlig bare sådan siger, at det er godt, jeg gør det, jeg gør. Det giver mig meget mere motivation til at, i hvert fald at blive ved med det og bringe Guds ord ud. Og at kristne bruger medier til at udbrede Guds ord, ja, det er langt fra noget nyt. Kristendommen har jo på den måde altid været en mediebåret religion. Der er selvfølgelig lige den helt tidlige begyndelse, hvor Jesus vandrer rundt og fortæller. Der er den jo primært mundtlig. Men ret hurtigt, allerede fra Paulus, der har vi jo et medie som breve, der spiller en ret stor rolle. Og på den måde så kan man op igennem historien se, at kristendommen udvikler sig sammen med nogle nye medieformer. Så det med, at det bliver en brevreligion, gør jo, at det bliver nemt at sende dens budskaber rundt til hele Middelhavsområdet. Det accelererer så under reformationen, hvor vi får opfundet bogtrykken, og pludselig bliver det muligt at trykke bøger meget billigt og på lokalsprog, som også gør, at man kan komme ud med det her budskab til mange flere. Så man kan faktisk ikke tænke kristendommens udvikling, uden også at tænke en medieudvikling ind i det. Nu er influencerbegrebet jo ret nyt, men i bund og grund så er influencerbegrebet jo et missionsbegreb, så det er jo missionærer, der udbreder et eller andet. Og her kan man så bare sige, at her er nogle kristne, som så tager en ny teknologi til sig i det her missionsperspektiv. Og hvordan det så foregår, ja, det skal Silas nu vise mig. Jeg tænker, jeg vil snakke lidt om noget i Lukas evangeliet. Hvordan finder du ud af, hvad du skal poste? Det er meget sådan, hvad jeg sådan tænker over, bare sådan i løbet af dagen, af vers jeg har læst. Og det er egentlig bare sådan det, der snakker til mig, som jeg egentlig bare gerne sådan vil have, sådan, at det skal komme ud til folk. Det virker meget chill, altså du er næsten klar til at trykke optag, Ja. og du er nærmest lige sat der. Ja, men det er fordi, jeg har bare gjort det mange gange. Jeg tror egentlig, jeg er klar. Hej der. I dag vil jeg gerne snakke om verset i Lukas evangeliet 6:37. Mens Silas optager sin TikTok, hopper jeg lige hjem til Joshua. Hej fader. Du er helt ikke blevet kendt siden sidst, mand. Og det kom fra dig. Han er i modsætning til Silas vokset op i et meget kristen praktiserende hjem, ligesom jeg selv er. Et billede af vores dejlige familie, og så har vi den gode mand. Den rigtig fornuftige mand herovre, Jesus. Altså vores kirke, den går jo meget ind for missionærarbejde, og at dele det, man tror på. Ja. Hvor meget betydning har det i forhold til, at du har valgt at dele de her budskaber på video? Faktisk ikke skørt meget. Nej. Overraskende nok. Det har ikke sådan været min kirke, der ligesom føler jeg sådan har prøvet at presse mig til at dele budskabet. På ingen måde. Det er det bare, fordi jeg har fundet så meget fred i at gøre det. Og fordi jeg har fundet så meget fred i at... Altså, jeg har ikke Gud i mit liv, så er det naturligvis noget, jeg har lyst til at dele med andre.
Det tænker jeg sådan, det er meget naturligt. Det har de fleste mennesker. De har lyst til at dele ud af noget, de ved, der er godt. Og så vil jeg gerne bidrage med det, jeg kan, ud fra hvad jeg selv har erfaret, der har givet mig så meget glæde og lykke i mit liv. Hvad er det, der får dig til ligesom at tænke, det her, det skal jeg dele med folk? Jamen, hvad kan jeg sige? Gud, han... så nogle gange leder han mig til at dele noget. Så randomly, så giver han mig tanken om at poste omkring noget med et eller andet. Det kunne, noget om troen, eller noget med nogle af de visioner, han giver mig. Eller nogle af de beskeder, han giver mig. Og så bliver man bare nødt til at ignorere, hvad alle andre tænker, og så bare adlyde Gud. Og hvis han gerne vil have, at jeg deler lidt omkring nogle ting, så gør jeg det, fordi det kan godt være, at de ting, han viser mig, eller fortæller mig, eller leder mig til at poste, kan redde en sjæl derude, og få en sjæl frelst. Så de også kan få det evige liv efter døden. Hvad synes I hos Folkekirken om, at der er de her unge mennesker, der deler deres tro, deres kristne tro på sociale medier, som TikTok? Altså det er jo simpelthen virkelig forfriskende at se den der frimodighed, der er. Og det er jo noget nyt, noget der kendetegner Gen Z, at være så fordomsfri og åben og egentlig anerkendende over for, hvad andre tror, og åben for at lytte til det og tale om det. Jeg fyrer ikke selv ud med min tro. Det er ikke noget, jeg skammer mig over overhovedet. Men jeg kan godt, jeg drikker ikke alkohol for eksempel. Og det kan jeg godt. Jeg drikker ikke alkohol, det er på grund af min tro. Og jeg går i kirke, og jeg tror på Gud. Og sådan nogle ting, ikke? Men det er ikke så ofte, at jeg er så åben som dig. Og du er det så ude på TikTok. Ja. Så hvor får du modet til? Det er Gud. Ja. Det er hovedsageligt Gud, fordi det er nogle vilde ting, jeg forklarer, men det er ikke kun Gud, jeg sådan får modet af. Der er ikke så mange danske, der er åbne omkring de ting, de får vist, men der er rigtig mange fra andre steder i landet. Altså andre steder i verden? Ja, der poster om sin tro og om de visioner, de får fra Gud. Og der er rigtig mange af dem, der passer med de, jeg har fået vist. Hvor jeg har været sådan, okay, det giver mig endnu mere mod på, at der er andre, der også har fået noget at vide om det her. Og det gav mig bare bekræftelser på, at okay, vær modig. Er der noget unge søger, eller et eller andet siden, at sådan en tendens kan leve? Unge har jo altid søgt identitet og mening. Og så er spørgsmålet jo, hvad det er for nogle tilbud, de har haft til at koble den her søgen efter identitet og mening op på. Og der er der ikke nogen tvivl om, at i de seneste år, der er det blevet mere normalt, at man også kobler identitet og mening op på et religiøst narrativ. I modsætning til deres forældre og deres bedsteforældre. For mig, så giver troen mening. Og jeg har sagt det her før. Selv hvis det hele viser sig ikke at være sandt, hvad har jeg så mistet? Så har jeg mistet tid. Den tid, som jeg brugte på det har gjort mig mere glad. For det er det eneste, som min tro giver mig. Den giver mig lykke, og den giver mig glæde. Sort på hvidt, så giver den mig en trin for trin guide på, hvordan det er, jeg skal leve mit liv på en god måde. Hvis Gud ikke er sandt, okay, så har jeg stadig brugt mit liv på at være glad og behandlet folk godt. Og så har jeg levet det liv, som jeg har drømt om, som jeg betegner på et godt liv. Det er dog ikke alle, der ser lige lyst på troen. Det er ikke sundt, hverken for den enkelte eller for samfundet. Så derfor er det jo heller ikke rart, hvis det udbredes yderligere. Ligestilling af kvinder og af homoseksuelle og LGBT-personer. Der er mere tolerance for de mennesker blandt ikke-troende end blandt teistisk troende. Der er noget videnskabelig dannelse, forståelsen af evolutionsteorien, kritisk tænkning i det hele taget. Den slags ting har det med at lide, når det andet vokser. Hvis man er glad for demokratiet, så har vi nogle undersøgelser, der viser, at religion er til skade for demokratiske menneskerettigheder. Det er ikke mine ord, det er forskningslederen bag det største religionsøkonomiske studie, der findes, der siger, det er konklusionen. Uagtet hvilken religion, uagtet hvor i verden, jo mere af den, jo dårligere er demokratiske menneskerettigheder. Det betyder jo ikke, at den enkelte religiøse nødvendigvis er antidemokratisk, eller misogyn, eller homofobisk, eller videnskabeligt illitterær, eller lignende. Den enkelte religiøse kan være smadregodtgørende på de punkter, men overordnet set er vi nødt til at tage med, at det har den indflydelse. Forskning, data, statistik. Så det er større, end at du bare tænker, at det er spild af tid. Det er, fordi det også har nogle følgevirkninger, du ikke synes om. Ja, det er negativ brug af tid. Det er ikke bare spild af. Sidde og sælge Jesus,
til folk, det er faktisk negativ brug af tid. Ligesom en person, der mener, at Jesus er livet af vejen, vil mene, at min tid er negativ brugt tid. Og det skal de jo have lov til at tro. Okay. Vi har bare ufattelig stor forskel i ballasten af vores argumentation. Inden jeg selv havde oplevet de ting, jeg havde oplevet, for at finde ud af, hvor ægte Gud er, der havde jeg jo totalt scrollet forbi det. Jeg havde sgu ikke brugt noget tid på det, eller postet noget omkring det, eller bare have noget med det at gøre. Men things change. Og for Joshua, som er opvokset meget kristent, har tingene også forandret sig. Altså folk, som virkelig godt har kendt Joshua, har godt vidst, at han går i kirke om søndagen. Så det er ikke noget, jeg har lagt skjul på som sådan, men det er aldrig noget før inden for et halvt års tid siden, at jeg begyndte virkelig sådan at åbne op omkring det på de sociale medier. Ellers er det jo aldrig noget, jeg har snakket højt om, men jeg har heller ikke været bange for at sige det, hvis muligheden bød sig. Jeg vil ikke gå så langt at sige, at jeg har skammet mig over det, men det var heller ikke noget, jeg snakkede højt om. Ja, jeg tror bare, jeg er blevet meget mere sikker i mit tro. Jeg ved for mig selv, hvad det er, jeg har følt, og hvad det er, jeg har oplevet. Og det kan jeg ikke benægte over for mig selv. Du begyndte i juni måned at poste de her kristne videoer, og så i august begynder du på gymnasiet. Jeg tænker, da jeg startede på gymnasiet, der prøvede jeg også sådan, at få min tro ud, så folk ligesom er klar over det, men slet ikke ligesom overbelyst som dig, som med at gå på TikTok med det. Og jeg tænker, der er så mange i dag på gymnasiet, der har TikTok. Så har du været nervøs for, hvad folk ligesom tænkte i din klasse, når du starter som ny gymnasie? Ja, man er selvfølgelig altid sådan lidt nervøs, men jeg tænkte dengang, at jeg husker, at det var en del af mig, hvorfor skjule den. Hvis de jo ikke kan lide det, så må de jo lade mig være, men jeg ved, at Gud, han skulle nok give mig de rigtige venner derovre. Så det var egentlig bare det, jeg tænkte. Kan jeg også prøve at tage kommentarerne? Den har jeg på min mest populære video. Okay, den har fået 4.676 likes. Ja. Hvordan ved du overhovedet, Jesus findes eller fandtes? Mange sådan spørgsmål. Nødvendigvis ikke fordi jeg tror sådan, at de prøver sådan at være ude efter en, men de er vel også nysgerrige, tror jeg også, med de spørgsmål. Vil du mig bare ikke særlig elske af ham? Og der skriver, at han elsker dig, og det vil han altid gøre. Gud velsigne dig. WChamp, du gør herrens arbejde. Hvad betyder det for dig at få sådan nogle beskeder? Virkelig meget. Det gør mig super glad. Det giver mig jo bare endnu mere motivation til at blive ved med det. Det er dog ikke alt sammen, der er positivt, når man lægger sin tro ud på nettet. Der gik også en video rundt med mig, altså om Jesus, om at jeg havde set Jesus, så den var blevet delt og sådan noget. Så der var rigtig mange, der tog det på en god måde, men der var også mange kommentarer, der var sådan, altså at jeg var skør og sådan noget. Hvordan tager du sådan noget? Det gjorde virkelig ondt i starten. I starten var det sørgeligt, men nu har jeg prøvet at vente for det gode, ikke? Fordi Gud, han bruger jo alt det dårlige og onde, som andre gør, til det bedste. Men hvordan ville folkekirken blive taget imod, hvis de var på TikTok? Det vil tiden vise, for de begynder nemlig snart. Hvorfor ser I en grund til at komme på TikTok? Ja, det er jo på grund af den her interesse. Og altså, folkekirken har jo helt grundlæggende sådan et nærhedsprincip. Altså, vi har simpelthen en opgave at være tæt på, i nærheden og tilgængelig overalt, hvor mennesker i Danmark har brug for kirken. Hvis man som ung orienterer sig på TikTok, når det gælder tro, så skal man også møde folkekirken. Og der især, hvis man er en ung dansker, så skal man sammen med alt det andet jo også møde noget, der taler ud af ens egen kultur, ens egen historie og tradition, og møde det derinde. Så hvis alt går godt, så er vi der til januar. Overordnet set synes jeg jo faktisk, at den her måde at udbrede sine tanker på er positiv. Fordi jo mere lige vores udveksling af idéer og tanker er, jo tættere kommer vi på, hvad der reelt set er rigtigt. Flere ved mere, ganske enkelt. Så jo mere den her diskussion er ude hos alle, og ikke er forbeholdt præster og imamer og rabbiner og forkyndere og eksperter, jo bedre. Så de her influencer, ja, er afsted med det. Hvis ellers den kritiske tænkning bevares, hvis ellers vi minder hinanden om de logiske fejlslutninger og hvordan man formelt set tænker og argumenterer rationelt, så har det en chance. Hvis vi forfalder til, det mener vores stamme jo, at det føles rigtigt, så vil det gøre samtalen dårligere. Vi er alle sammen syndere, der har brug for tilgivelse af alle og enhver. Amen.
Okay. Det var godt det. Nemt. Slå op. Bum. Bum. Sådan der. Så er det ude. Det var fedt. Så håber jeg, at folk kan bruge det til noget, kan man sige.